stærkt taget her. Det er det, du elsker, det her, ikke? Ja, jo. Tager den stærkt til... nu går det stærkt den anden vej. Skal der blokkes ud. Den henter Davis til gengæld. God rebound. Randers ikke rigtig... Nej, nu kan Horsens lave et lille run her. Det gør det også med Lasse. Væk. Han var fed. Jeg ved ikke. Ja, det var revne op på spil der. Hold op. Lækker maskeret aflevering, og så Rungby står og kigger, og så har han stadig fat i godt spillet. Godt spillet, Horsens. Ja, lækkert spillet. Chris Peel op og dække fuldkort på Fiani her. Flot udenom screening. Så er Jeff fri. Det er smukt sat, det der. Det var heller ikke så smukt. Nej, det var det ikke. Det er også første gang, vi sådan lige lægger mærke til, nummer 9, Mikinovic er inde. Ja, med 3 point! Det er lige før, det er det bedste, man kan få, ikke? Fordi... den er svær, den der. Ja, fordi lige så snart han begynder at bakke ind, så kommer der en dobbeltteam. Altså man kan sige, det som Horsens jo gerne vil spille med de 3 amerikanere... Hvad er det godt sat i det der. Med de 3 amerikanere... her, ikke? Han får den taget ind stærkt, stor mand. Når selv at hente den ind og tipper den simpelthen sikkert i her. Der er simpelthen ikke nogen, der kommer i nærheden af ham. Nej. Gage kommer godt til kurven her. Ja. Godt taget ind af Gage. Sagt. Kan du godt sige, det er lidt, ikke? Tof skud af Juf der. Det var forward. Der giver et lille pull-up. Det er lækkert. Ja, det ved vi, han. David. Nu har han brændt. Deng Jø med rebound. Afleveret til Fiani. Tilbage til Jø. Han finder Gage Davis. Han er helt fri. Det skal man ikke lade ham være. Og var altså også lige et par sekunder foran. Ikke at det var noget Ty Longhøj, han ikke kunne have hentet, men... Og så er der lidt bedre bevægelse i Horsens angreb. Fint skud. Lige på. Dive ned igennem kurven, ikke? Godt old school der. Kallesson prøver. Det er ellers meget godt taget. Det er godt taget ind. Og han er deadly derfra. Men ja, Horsens nu 2 gange i træk haft Gage på Stevens i posten og været nødt til at dobbeltteam, og Bakken har sådan set Kallesson. Ja, hvis de vil tilbage i den her, men Darko kan jo lige starte her. Ja, det gør han. Gør han her. Kølig første 3. Nej, det er ikke hans første 3 i dag, men det er hans 5. point i kampen. Det er altså en kølig måde at sætte dem på. Det er... Men de er da rystet lige nu. Helhed der, at det ikke bare endte med at være en mod en fra start af. De får det spillet rundt og får egentlig en meget bedre afslutning. Godt lagt af her. Den får David så hentet til en ny rebound. Den putter han tilbage i her, David. Det er Fiani. Lejer med en mega svær afslutning igen. Ikke fordi han skal jo tage den, der er jo få sekunder igen, men jeg synes simpelthen, man kunne komme godt at se Venstre spille med noget tålmodighed i angrebet. Elbæk. Det er jo lidt fornemt af Elbæk, det der. Godt. Fordi han står sådan set helt fri, de sover en lille smule. Man kan så diskutere, om vil man have Morten Sanders til at skyde fri træer, eller hvor man gerne have afslutningen ind. Og her der kan man sige, der presser man på bakken til at gøre lidt. Smuk individuel basketball. Fiani til Rungby. Får den igen. Så vil Lukas Varga have Frederik Rungby til at poste Terry Gadd op. Det slipper han godt afsted med. Der er lidt af et mismatch der. Lykkes heller ikke at Ragusa med et steal. Fiani lige ved at centrere afsted. God lille hesitation. Dengeo. Fiani. Finder Ragusa. Så skal Brandy Bynum være klar her. Han prøver at slå. Fejlet. Og... Nej. Kommer egentlig til et okay skud. Ja. Det lykkedes bare ikke. Borovkanin. Fiani.
Bakir. Borovkinin. Ind til Aragusa. Tilbage til Borovkinin.